så, Marker? Skal vi gå ud og sætte grønne græs nu? Ja, det kan vi da godt. Det er helt fint. Jamen, det er også godt nok, når vi sidder her, fordi det er totalt dejligt. Ja, men hvad synes du egentlig om den her mark? Ja, men den er jo egentlig meget god. Alligevel. Hvorfor? Hvad fanden var det? Nå, ja, det ved jeg sgu ikke. Men hallo. Hvad sker du? Hallo? Nå, vi skal bare lige op og trække benene, det gør jeg tit der. Okay, men det er jo meget dejligt det der med, jeg ved godt ikke, hende jeg er sammen med en gang. Men ja, det kan vi ikke høre om. Men hey, ved I overhovedet, det her det er til vi glade? Græsset er grønne på den anden side? Nej, det tror jeg ikke. Nå, okay, men så fortæller vi lidt om det her. Det er til vi glades program. Græsset er grønne på den anden side. Ja, det er det. Og det er en af de bedste, der overhovedet er. Nå, men hvad fanden skal vi lave det her kedelige græs for helvede? Ja. Jamen, vi kan jo sidde og snakke lidt om det der med at